Og der var lige en ring, jeg stod til at vise, at det var den her. Så jeg er nu ved at tage dem alle på. Så fik jeg dem alle på. Jeg skal tage dem alle på, dem her på til klub. Skriv det i kommentaren. I skal nå det. I har sådan 3-4 timer til det. 3 timer. Så ja. Jeg tror gerne, I vil se min søster. Så hende henter jeg lige. Ja, det er min søster. Så hvis hun lige vil sige hej. Hej. Hun gad ikke helt, men hun skulle.